Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inden for Catch a Fire. Vi har nogle planer for i dag, og jeg tænker bare, at vi fortsætter det her projekt her. Eller det var i hvert fald planen. Men jeg har egentlig ikke rigtig tænkt mig at lave så meget af det igen, fordi ellers, altså den skal helst ikke ligne den sidste episode alt for meget. Så det, som vi også kommer til at lave noget af, det er faktisk den her farm, den skal rykkes, og vi skal have lavet noget farming halløjse nede i det her område af. Og så skal vi have lavet en fin sti, der går derned og sådan noget, så ja, vi skal til at indvie det her område, som vi har hernede. Det er jo nemlig et rigtig, rigtig flot område, synes jeg selv. Og jeg ved ikke, om vi skal lave noget derover. Det har jeg ikke planer om endnu. Men ja, det er i hvert fald nogle af de ting, vi skal have lavet i dag. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte med lige at lave den her først. Og så kan vi gå i gang stille og roligt med det andet. Men ja, det vi skal have lavet heroppe, det er en anden ø. Og jeg ved ikke, hvad for en ø vi skal lave endnu. Lad mig se, vi har tre muligheder. Vi skal enten lave den her vej, vi skal lave den der vej, eller vi skal lave den der vej. Jeg tænker lidt, at vi måske skulle lave den her vej, fordi at hvis vi nu laver herover af, så går den måske ind og dækker lidt for meget for den her altan måske. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Og her, der gør den vel ikke rigtig noget, at der er en lille ø herude. Jeg tror, vi skal lave den her. Og det vi skal have lavet, det er et hvad sker der? Nå, de livede begge to. Okay. Det må være, mens jeg var i F1 i starten. Men vi har tre muligheder at lave. Ja, vi har faktisk skrevet det ned i bogen, der er hernede, som vi lige kan gå ned og tjekke. Woohoo! Jeg synes, det er ret sjovt, det her. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg elsker bare at hoppe derned. Men vi har tre muligheder. Jeg ved ikke, om jeg har skrevet alle tre ned. Vi har wow, Big Floating Island. Ja, vel ja. Vi har ikke skrevet, hvad for nogle øer der skal være ned. Men jeg har en lille idé om det. Der skal i hvert fald være enchanting sted. Der skal være, ja, enchanting og anvil. Så skal der være, hvad skal der mere være? Der skal være en lille en lille landsby sted. Men det er det meste bare til pynt. Og den tror jeg, at den går ud af, så vi har måske et enchanting rum, vi lige skal have lavet. Og hvad var der ellers? Der var også en topal rum, stod der. Og det er egentlig bare en lille intern joke. Det er meningen, at det jeg mener med det, det er, at der skal være portalrum. Det var en lille intern joke, jeg havde med Nico. Så det er klart, hvis I ikke forstår den. Men det er i hvert fald et portalrum, som vi skal have bygget. Og jeg tror godt, vi kan bygge det her op. Jeg ved bare ikke, om folk det så vil være forvirret, sådan når de kommer over til min base. Hov. Ej, det vil vi ikke have. Når de så kommer over til min base, så kommer de derop, så tænker de bare sådan, hvordan fanden kommer jeg ned? Så det ved jeg ikke, om vi skal lave portalrum deroppe. Det skal vi nok. Så vi har tre projekter, der skal deroppe. Det skal være en lille landsbyområde ting, og det skal være portalrum, og det skal være en tjernlægrum. Og jeg ved ikke, vi kunne godt lave det der portalrum nu. Skal vi lave det? Det tror jeg, vi skal, fordi at en tjernlægrum står fint der, og portal jeg ved det ikke. Jeg tror, vi laver portalrummet. Vi skal jo komme videre, så ja, jeg starter det her projekt lige så stille op. Der kommer nogle clips en gang imellem, hvor I lige kan blive indviet i, hvor langt vi har nået og sådan. Så vi gør det, som vi plejer, og så ses vi lige om lidt. Okay, en lille ting, som jeg lige kom i tanke om, det er, at vi faktisk også skal have en anden ting deroppe, og det er brewing stand. Så vi skal have sådan en brewing område deroppe, og det tænker jeg egentlig bare, at vi plotter ind sammen med den der lille village, som vi skal have deroppe. Så så det bliver, ja, der bliver lidt nytte af villagen, så ja. Men første step med at lave et portalrum, det er vel egentlig at få en masse obsidian, fordi at den skal være ret sej. Den skal i hvert fald være rimelig badass, det her rum der. Så vi skal have en kæmpe portal, så at sige. Så vi skal lige have fundet noget lava, og jeg ved faktisk ikke helt, hvor vi har noget lava.
Vi skal nok finde et eller andet i nogle af de her gange. Men jeg tror lige, jeg vender tilbage, når vi har for... Nej, never mind. Never mind. Vi fandt noget. Og der er egentlig også rimelig meget i forvejen. Vi har også nogle af dem her med, så vi lige kan light lidt op. Nå, men jeg tror alligevel, at jeg laver et cut. Et cut. Wow. Et cut, fordi at vi gider nok ikke helt at se på mig, som bare miner en masse obsidian her. Det var ikke så godt. Sådan der. Det er måske ikke det fedeste at kigge på. Så jeg laver et lille cut, og så vender jeg tilbage med en masse obsidian. Okay, vi har nu en stack obsidian, og det må være mere end nok af, hvad vi skal bruge. Fordi vi har nemlig også lidt i forvejen. Plus, at vi skal have fjernet den der. Så det må vel være fint nok. Men det første, vi skal starte med, det er i hvert fald at indrette. Eller ikke indrette. Vi skal i hvert fald lige få lavet den her island her. Og der skal vi bruge noget jord, vi skal bruge noget sten. Og det tror jeg må være fint til bare lige at få den lavet. Så vi skal lige have fundet ud af, hvor den skal være henne. Det første, som jeg begynder med, det er nok at lave, hvor overfladen den skal være. Eller lige fået det peget ud. Så den skal nok gå lidt opad, tror jeg. Den skal gå lidt op i luften, så vi går lidt ud af her. Og så skal den lidt opad også. Så det der, det må være fint, tror jeg. Så her der har vi midtpunktet på øen. Jeg ved ikke, om den er langt nok væk. Det tror jeg, den er. Ej, det må være yderkanten, så. Så går broen herfra og til den der. Så den har vi der. Jeg ved ikke, tror du... lad mig se. Lol. Sker der? Nå, jeg har holdt mellemrum ned. Never mind. Så tager jeg et screenshot. Wow. Der er nogle spillere herinde, så vi kan ikke rigtig sove. Så det bliver lidt vi skal faktisk ikke engang op, vi skulle være hernede. Så er det okay godt, vi lige gjorde det der. Men vi skal lige have fundet den her så. Der ligger noget. Okay. Vi bliver bare distraheret af alt muligt. Vi skal tage i gang med det her. Det er oven på de her træer, så de skal fældes. Eller det behøver de egentlig ikke, men nu gør vi det lige. Sådan der, skal vi lige komme herop på en eller anden måde. Uden at efterlade spor. Sådan der. Godt. Den her, den er ved at gå i stykker, så vi skal skynde os lidt. Er det her? Nej. Om det er også lige meget. Vi skal egentlig bare lige have lavet bund. Og der kommer zombier der. Vi skal lave... sorry. Vi skal lave bunden, så det må være herfra, der, tror jeg. Og så skal vi lave den lidt ud af her. I må undskylde, hvis jeg hoster lidt og sådan noget, men jeg er lidt småforkølet. Tror. Lad mig se. Den skal heller ikke være for stor igen. Der. Nej, for stor. Her. Ja, det er fint. Så laver vi bunden her, og vi fjerner lige noget af det der. Vi kan altid fjerne det senere. Lad mig se. Vi laver bunden. Og det gør vi med det her. Sådan der. Bund. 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 Sådan der, tror jeg. Det må være fint nok til lige at lave det her. Og så skal vi have lavet den lidt. Det jeg gør nu, det er, at jeg terraformer bunden lidt. Hvis man kan kalde det det. Det ved jeg ikke, om man kan. Terraform. Det er overhovedet ikke at terraform, det her. Wow. Jeg er ikke så god til at snakke samtidig med at bygge alt muligt. Kan I nok godt høre. Det der, det går for langt ud. Sådan der. Men ja. For at det her klip, det heller ikke skal vare så lang tid igen, så tror jeg lige hurtigt, jeg laver et lille cut. Og så ses vi lige om lidt. Okay, jeg står nu i den situation, wow, reload, sådan der. Jeg står nu i den situation, at jeg har ikke mere jord, og vi mangler mere jord til at bygge mere på den her, så vi skal ned igen, og jeg ved ikke, om vi bare skulle hoppe ned i vandet, og så, ved jeg bare ikke lige, hvordan vi skulle komme op, men jeg tror bare, vi blunker over, det er nok det nemmeste. Og I har måske bemærket, at jeg er level 250, og det er simpelthen fordi, at guldfarmen, den virker nu.
Eller den er færdig bygget. Så det er mega nice, jeg stod AFK her i nat. Så det er jo lækkert, så jeg håber bare ikke, jeg dør nu. Det vil ikke være så fedt. Har vi noget jord? Det har vi. Godt, vi må hellere tage masser med. Jeg henter lige noget mere. Og så hvis vi er nede i overskud, så kan vi bare lægge det ind i den der kiste der. Fordi vi har nemlig masser af jord, skulle jeg mene. Ja, ja, vi har masser. Sådan der. Det må være mere end nok. Hvor meget har vi egentlig af stone? Vi har ikke så meget, men vi har masser af cobblestone. Så ja, det går fremad. Vi kan lige prøve at kigge herop. Den ser sådan der ud indtil videre. Jeg tror ikke, den der jordblok nede i bunden, den skal være der. Jeg tror ikke, den skal. Men ja. Vi skal også fjerne den der stolpe på en eller anden måde. Det gør vi, hvis... det tror jeg, vi gør, når vi skal ned. Altså efter den er bygget færdig. Så der tror jeg, der fjerner vi den. Kan vi lige komme herop på en eller anden måde? Gør lige sådan der. Så kan vi løse noget på kørenet her. Men jeg får lige bygget den her ø færdig, og så vender jeg tilbage. Okay, den her ø, den er faktisk færdig nu. Og jeg har fået sat det her græs rundt omkring. Og det skulle meget gerne vokse ud til hele øen. Og så har jeg fået sat de her to, hvad kan man kalde det? Sådan, hvor de går lidt op i stedet for. Sådan så det ikke ser så fladt ud. Så det er egentlig sådan, det ser ud. Jeg burde egentlig, er det noget? Nej, det burde jeg ikke. Det har jeg ikke gjort på de andre, så det gør jeg heller ikke her. Jo, jeg har gjort det dernede. Sådan, hvor de går lidt nedad også. Jeg ved det ikke. Jeg synes egentlig også, det her, det ser okay ud. Jeg ved det ikke. Det kunne være, at jeg adder det. Jeg skal faktisk ikke... Jo, jeg skal fjerne den her nu. Fordi at vi skal nemlig have bygget broen. Vi skal have bygget sådan en bro, som går... som går herud af. Og jeg har faktisk ressourcer til det, men jeg skal bruge lidt mere dark oak. Og jeg tror, der ligger en dark oak skov. Ja, der ligger en dernede. Så vi hopper lige derover. Og så sådan der. Godt. Nu kan jeg finde ud af det. Så vi løber lige hurtigt herover. Lad mig se. Kan man... ja, vi kan godt tage nogle af de her træer. Ud at ødelægge alt for meget af det smukke skovlandskab. Jeg tror egentlig bare sådan at fælde et træ, det er nok. Det går også rimelig hurtigt, så det er fint af. Så det her, det fælder vi lige. Åh, der står en kanin. Hej med dig. Goddag. Ja. det var lidt sært. Men ja, vi har... Jeg tror, vi har alle ressourcerne til broen nu. Altså alle dem, vi skal have med lidt spruce, dark oak. Så skal vi have lavet lidt mere spruce fence. Så vi skal lige hurtigt se, om vi har noget spruce. Jeg er ret sikker på, at vi har noget. Spruce, root, planks. Lad mig se. Jeg ved ikke, det må vel være nok, er det ikke? 8. Den bliver til 4 der. Jeg tror den... Er det nok? 16? Ah. Hvis vi lige laver 4 mere her, så går det op, gør det ikke? 2? Nej, det er overhovedet ikke. Åh, jeg kan overhovedet ikke regne lige nu. Sådan der. Det er hvad vi skal bruge. 25. Det er hvad vi har at gøre godt af. Oak, jungle. Nej. Nah. Okay, jeg tror vi løber derop og får lavet den bro. Så jeg går bare lige så stille i gang. Åh, så gør det Mathias. Jeg går lige så stille i gang med det her bro. Halløjsa, brobygning. Og ja, så ses vi lige om lidt. Okay, vi havde altså ikke nok spruce fence. Så vi skal over her have noget spruce. Og det kan jeg lige vise, hvor det er henne. Det er nemlig den her vej. Jeg har fået bygget selve broen. Jeg skal bare lige have sat fence, og jeg skal have gjort den lidt pænt, sådan så den ligner de andre broer, som vi har lavet. Så der er ikke så meget, som mangler, og så kan vi gå videre med farming-projektet. Men jeg kan lige vise, hvor Spruce Wood Forest den er. Den er her, som I kan se. Så jeg skal egentlig bare have hakket, eller hugget en masse træer ned. Og så løber jeg tilbage, og så ses vi lige om lidt. Okay, vi har nu en masse spruce wood, eller ikke så meget igen, men vi har i hvert fald, hvad vi skal bruge.
Og jeg er på vej op ad bakken igen. Op til mit fine hus. Eller et fine sted. Og vi skal... Jeg tror lige hurtigt, vi skal have noget, nogle pinde. Fordi jeg gider ikke helt at lave pinde ud af det her. Det her træ her. Fordi at hvis vi allerede har en masse... Som vi kan se her, så er der ingen grund til det. Så vi løber lige hurtigt herned. Og så laver vi noget spruce fence. Sådan der. Og der. Og 33. Skal vi lige lave sådan, så vi kan flere pinde. Sådan der. Og så kan vi lige sætte det her derind. For det skal vi ikke bruge. Den der, den skal vi ikke bruge. Sådan der. Goodie. Jeg har også nogle knapper her. Det skal der være ude ved enden her, som I kan se. Jeg ved ikke, har jeg sat nogen nedenunder? Det tror jeg ikke, jeg har. Fordi det er nemlig stolperne, som går ned til jorden på selve øerne. Så det ser jo godt ud, det her, som I kan se her. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes, det ser okay ud. Så vi placerer lige hurtigt det. Hov, det er forkert. Der. Op. To hen. Op. To hen. Den er placeret forkert. Og to hen. Hov, sådan der. Er det rigtigt? Nej, der skal også lige være en der. Og så væk med den her. Jeg tror, det er sådan her, den er sat hele vejen igennem. Det er jeg ret sikker på. Det ser fint nok ud. Gør det ikke? Det tror jeg, det gør. Så vi skal have placeret nogle af de her logs herude. Og vi laver lige hurtigt sådan en stilas ud af jord her. Så lad mig se, hvordan skal vi gøre det her? Vi skal få det til at passe. Så vi skal lige have det tælle op. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der er 9. Så hvis vi laver det på hver tredje, vil det så ikke gå op? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og 1, 2, det vil ikke gå op. 1, 2. Hvis vi, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vil det gå op? Det ser bare ikke særlig godt ud. Hvis vi nu... Vi bliver nødt til at få det til at gå op, det her. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis det nu bare var lige der, så ville det faktisk gå op. 1, 2, 3, 4. Og er det på den femte. Så vi stiller den der. Og det skal vi også lige gøre over på den anden. Sådan der, tror jeg. Ja. Så vi blokker os lige ud her også. Vi skal egentlig ikke så langt. 1, 2, 3, 4, 5. Så væk med dig. Og på med den der. Og så skal vi se, hvordan det ser ud. Der skal også lige noget lys på. Torches. For enden. Der. Og for enden heroppe. Og så i midten. På den her. Sådan der. Og sådan der. Hvordan ser det ud? Ser det ikke fint nok ud? Jeg har også lidt crafting table her. Det ser da fint nok ud, gør det ikke? Det tror jeg. Det ser fint nok ud. Og så en portal her, den skal være ret stor. Og så når man kommer ud her, så kommer man bare ud her. Og så er der nogle træer sådan lidt, så løber man ned her. Og så, jeg tror jeg sætter et skilt, sådan, så folk de ved, hvor man skal hoppe ud. Og så hopper man ud her. Og så kommer man ned til min base, sådan her. Det er da rigtig, rigtig fedt. Og når man så skal tilbage, så løber man så den vej op. Så det er jo nice. Wow, jeg skal ikke falde ned. Det er rigtig nice. Vi skal bare lige have placeret portalen. Så jeg henter lige portal-tingene. Og så vender jeg tilbage, når jeg står deroppe med ressourcerne. Okay, så jeg har lige fået plantet de her træer her. Og jeg har faktisk også fået sat noget af det her bone meal rundt omkring. Og vi skal have sat portalen. Og den tror jeg, den stiller vi egentlig bare her. På langs. På den her måde. Vi skal lige pege den op med den her, tror jeg nok. Så midten af den må være... her. Så vi går to ud. Tror det nok er det, ikke? Lad os se, vi kunne lige tage noget jord her. Åh, det er ikke jord. Har vi ikke noget jord? Vi har ikke noget jord, men vi har kun det her. Okay. Så gør vi sådan der. Så sætter vi... too much. Der. Og der. Tror det er fint. Så kunne vi egentlig godt lige fjerne lidt af det her. På en eller anden måde. Bare en lille smule. Vi skal ikke have så meget igen. Det skal ikke sådan være over græsset til. Det skal bare være lidt græs rundt om det hele.
Sådan der, tror jeg, det er fint. Så, tror det er fint nok. Og så lad mig se portalen. Midten af den her, den er her. Så vi skal lige have den der væk. Nå, det var for meget. Og så fint, jeg skal lige tage den her væk. Sådan der, og så sætter vi det her nede i jorden her. Og vi sætter op af kanten. To, nu må vi se, hvor meget er der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tror jeg. Jeg tror, der er 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og vi sætter op i toppen også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så hele vejen op. Så bliver den rigtig, rigtig stor og fin. Sådan der. Og jeg har faktisk taget noget af det her med. Vi flinter den og stiller den lige om lidt. Jeg har taget noget af det her med, som vi måske skulle lave noget pynt ud af. Og skal vi lige se. Ja. Jeg tror det her, det ser... Hvordan skal... Vi kan ikke rigtig lave noget pynt, kan vi? Man kunne lave sådan her lidt. Hvordan kan man lave noget pynt ud af det her? Lad mig se. Vi skal nok lige have fjernet noget mere af det her græs her. Den der torch, den skal også lige væk. vi kunne lave sådan så, at vi havde et gulv, som gik over til broen. Sådan så den var lidt mere fancy. Så vi skal lige hurtigt... Det kan vi godt lige prøve. Sådan der. Maybe. Jeg fjerner lige hånden ned. Wow, det var ikke så meget, jeg ville have fjernet. Pump den her igen. Ser det der på en fin nok ud? Hvad er det, vi har med? Vi har dark oat. Det er godt. Så det placerer vi lige her. Så ser vi lige, hvordan det ser ud. Jeg regner med, en portal, den kan ikke brænde. Træ, det er ret sikker på, at det ikke kan. Vi må lige lave resten af det her. Sådan der, det er fint nok. Det tror jeg ikke, det kan. Så der burde ikke være noget problem. Så vidt jeg ved. Oh. Okay. Lad mig se. Der skal også lige være deroppe. Jo, oh. Oh, det kan vi egentlig også gøre. Sådan der. Maybe. Og så... Åh, oh, nu har jeg en idé. Vi skal faktisk også have en bagvæg her. Som skal være flot på en eller anden måde. Hvordan skal vi lave den? Ud af jord, det ville ikke være særlig pænt. Jeg må lige have nogle andre ressourcer. Okay, sådan der. Jeg har noget blå clay. Åh, oh, det er kun i kreativ, man kan tage to eller tre ad gangen. Så vi bliver nødt til lige at tage to rækker ad gangen. Og så tænker jeg, at vi skal gøre det lidt pænt også med det her, sådan så det ikke bare er en væg. Men sådan så at... Jeg kan lige prøve at vise det her om lidt. Jeg har nemlig også taget noget andet med. Sådan der. Jeg har taget noget af det her med, sådan, så vi også får lidt stone ind over det, maybe. Oh. Sådan der. Og ned ad siden er min plan. Sådan der. Oh. Og op ad den her side. Og faktisk, så kunne jeg også godt lave den her side. Men hvor at den gik ned der igen. Det tror jeg, jeg laver. Og så tager vi også lidt den her side. Sådan der. Så må vi lige se det. Ser det ikke godt ud? Og så en portal. Det tror jeg ser rigtig godt ud. Så lad mig lige se. Vi skulle måske have lavet noget ovenpå den. Vi har faktisk også nogle af de her. Dem vil jeg gerne have placeret her rundt omkring. Sådan der. Det passer faktisk også med, hvor mange vi har. Og så kan vi gøre det, at vi placerer torches oven på dem. Jeg ved ikke, hvor godt det vil se ud. Ser det ikke fint nok ud? Nej, det gør det ikke. Vi finder på en anden måde at lave lys på. Vi kan faktisk lave det. Der kommer vel også lys ud af portalen. Men vi kan gøre det, at vi lige sætter her. Og der skal faktisk ikke være noget. Og så placerer vi. Så kan vi nemlig fjerne den der.
Og hov. Nu er det fjernet den der. Sådan der. Og så går der, tegner man lidt en plan om, at vi kan gøre sådan her. Nu skal jeg bare lige derop. Jord. Min bedste ven, det er jord. op der. Og ikke der. Ja, det kunne vi også. Nej, det er forkert. Nej. Måske hvis vi lige hurtigt tager, ikke dig, den her. Og laver en ting der, og så kører vi den her rundt. Jeg ved ikke, hvad I kan lide, jer der ser med, om I kan lide, at jeg laver sådan noget her, hvor jeg viser, hvad jeg bygger, eller om I kan lide, hvor at jeg sådan viser, efter jeg har bygget det, fordi at jeg ved ikke helt, hvad jeg har gang i. så at sige, jeg ved ikke, hvad I bedst kan lide. Så lige nu så laver jeg egentlig bare sådan, hvor at I kan se, hvad jeg laver lige nu, sådan, mens jeg bygger det. Og så må I sige, hvis I kan lide det. Fordi det er lidt noget anderledes end, hvad jeg plejer at lave. Skal vi lige se, hvordan det ser ud nu? Ser det ikke fint ud? Gør det ikke det? Det synes jeg faktisk. Og så maybe en torch deroppe for, heroppe. Det tror jeg, vi gør. Sådan her. Der. Og kan vi nå den der? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror lige, vi tager to blokke. Og sådan der. Goodie. Okay, skal vi så få fejret den her op og se om det virker? Det tror jeg vi gør. Vi skal nok lige have revet den gamle ned først. Men jeg tror lige jeg cutter, mens jeg river den ned, fordi det er lidt kedeligt at kigge på, at jeg miner den ned. Så ja, vi ses når jeg står heroppe og skal lighte den op lige om lidt. Okay, lad os få lightet den her op. Nej, hvor er den flot. Skal vi lige se om den virker? Det er egentlig ret vigtigt at den virker. Ej, det kunne ikke være sjovt hvis den hvad hopper den ind til? Den burde hoppe ind til der, hvor jeg plejer at komme ud. Ja, det gør den også. Okay, og hvis vi går ind igen. Wow, lag. Hjælp. Reload chance. Sådan der. Ja, så kører vi smooth igen. Okay, lad os se, om det virker. Også når vi skal tilbage. Please. Yes, det virker. Det er smukt. Render lige. Tak. Det er et godt stykke arbejde, vi har lavet. Det synes jeg. Klap jer selv på skuldrene. Se jer og... Ja, ja. Ja, ja. Så lad os hoppe ned igen og få startet det andet projekt op for dagens episode. Okay, så for at starte det nye projekt op, så skal vi så skal vi have fjernet den gamle farm. Og det har jeg nu gjort. Den er fjernet, som I kan se her. Der mangler dog lige at gro noget græs her på det sidste. Men den er færdig. Eller, den er i hvert fald væk. Og det ser faktisk rigtig åbent ud nu. Det er lækkert. Men vi skal have lavet en farm hernede, eller vi skal have lavet nogle farme. Vi skal have lavet weed farm, vi skal have lavet pumpkin farm, vi skal have lavet melon farm, gulerod, kartofler, sugarcane, cactus, alle mulige forskellige farme. Jeg ved dog ikke, om vi kommer til at lave dem alle sammen i den her episode, fordi at vi er ret langt inde i episoden også, så det her det er egentlig bare lige et lille hurtigt projekt også, lige at få lavet, så det ved jeg dog ikke, men... Ja, lad os starte lidt op på det. Okay, jeg har nogle planer for, hvordan det her det skal laves. Først så skal det hele lige jævnes ud, sådan så det er fuldstændig fladt. Eller, jo, jeg regner med, at det skal være fuldstændig fladt, så det skal i hvert fald jævnes godt og grundigt ud, som I kan se. Der er nogle lag, der skal bygges her, og jeg har faktisk begyndt lidt, men der er stadig meget lang vej. Så jeg har gjort det, at jeg har sat en... jeg kan faktisk lige først vise... Hvad der er inde i de her kister. Der er en masse jord, som vi skal bruge, og så har vi noget til at bygge selv farmen af. Jeg regner med at køre birketræs tema, fordi at vi har masser af birketræ, og det er noget, jeg ikke har bygget så meget med inde på serveren, så det bliver da spændende. Og så har jeg sat en cam-account op heroppe omkring, som står over på min anden skærm lige nu. jeg står og vinker der. Det ser faktisk ret sjovt ud. Men i hvert fald, der kommer en lille timelapse af det her, hvor at jeg får udfyldt alt det her, og gør det rigtig, rigtig pænt, så ja, nyd timelapsen. We'll be right back.
Velkommen tilbage alle sammen efter timelapsen. Det her område, det er nu færdigt, og vi er efterhånden oppe på, hvad er det, 31 minutters video. Så vi skal altså til at afrunde den her episode rigtig, rigtig hurtigt. Fordi jeg regner ikke med, at I vil se et minut mere herindefra. I hvert fald ikke i én video. Sådan har jeg det i hvert fald selv. Jeg kan ikke lide alt for lange videoer. Hey. Og ja, så derfor så afslutter jeg den her episode her. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I alle sammen I har set med. Det har været hyggeligt at lave den her video med timelapse og det hele. Og det er helt klart noget, som jeg vil lave lidt oftere, hvis der er stemning for det. Og så håber jeg bare, at I vil se med næste gang. Kan I have det godt alle sammen. Hej hej.